Skal du have gang i drivhuset, og skal du have gang i tomaterne og agurkerne derude, så skal du selvfølgelig have kapillærgasser, og så skal du selvfølgelig også have en god plantesæk. Og en af de gode bud på det, det er Champostos plantesæk her. Og den kan bruges både til tomater og agurker, og ja, til meloner og deslige. Den består af spagnum, vækstler og så en kompresteret hestemøg. Så det betyder, at der er en masse næring med i den her. Og så er den godkendt til økologisk brug.